Den 1. januar skydes et nyt år i gang, og det gælder også i RCI. Et nyt år betyder nye folk på posterne, og det er med stolthed, at jeg indtager embedet som nationalpræsident for RCI Danmark. Det betyder ikke kun et nyt år, men også nye opgaver, nye muligheder, og mange ser det også som en særlig chance for at tage sit liv op til overvejelse og beslutte, om der skal laves ændringer. Dit liv er i dine hænder. Hvad vil du gøre med det? Hvad vil du skabe i 2014? Jeg har, før nytårsforsættene for alvor sat ind, besluttet mig for, at 2014 skal bruges på at sætte RCI på landkortet. Jeg vil, at vi i 2014 går op med at være Danmarks bedst bevarede hemmelighed. Vi skal være stolte af det, vi gør i RCI. I 2014 vil jeg have fokus på dit eget individuelle ansvar, der modsat Corporate Social Responsibility betyder, at du som individ har et ansvar og en forpligtelse til at agere over for de uretfærdigheder, du møder. I RCI opfordrer vi unge mennesker til at tage ansvar for udfordringerne i deres nærmiljø. Når du er utilfreds med noget, så kæmp for at ændre det. Find målrettede og langsigtede løsninger. Vær ambitiøse, tænk kreativt, tænk nyt. Vi løser ikke problemet med at prøve det, vi kender. Hvis problemet er her nu, løser du det ikke ved at prøve samme løsning igen. Verden har netop taget afsked med en unik mand, Nelson Mandela, der virkelig har vist, hvad individuelt ansvar betyder. Det har ikke været en nem kamp for ham, men det var det rigtige for folket, og dermed også for Mandela. Hvis ikke han havde turde tage kampen, hvor havde Sydafrika og apartheid så været i dag? Har du tænkt over, hvad du vil bidrage med til samfundet i 2014? Hvad skal være din kamp? Vil du arbejde for kulturforståelse, bedre hygiejne i kantinen, eller for at sætte en gruppe menneskers forhold til debat? Kampen kan være stor eller lille, men det vigtigste er, at den betyder noget. At den er betydningsfuld for dem, der er en del af det. Som de medlemmer i RCI Holbæk, der synes det var uretfærdigt, at nogle børn ikke kan komme på ferie. Det handlede de på som individer og medmennesker, og i fællesskab som organisation. De sætter et langvarigt aftryk på de børn, der var med på ferie, uanset om de stopper projektet eller gør det igen. Som RCI-medlem er dit individuelle ansvar vigtigt, men vi har desuden et ansvar som fællesskab. Og projekter som det her er et rigtig godt eksempel på, at man kan tage individuelt ansvar i fællesskab. Det er de projekter, der rykker noget, som gør det lettere at forklare, hvem vi er. I RCI skal vi være ambitiøse, samt gøre tingene med kvalitet. Derfor har jeg valgt Do It Right som årets tema. Når noget er værd at gøre, er det også værd at gøre rigtigt. Det betyder, at vi skal arbejde professionelt, så vi kan være seriøse samarbejdspartnere og dermed skabe den indflydelse med vores projekter, som vi har ambitioner om. Fra international side er temaet for 2014 Unite to Impact, og derfor er der i år ligeledes fokus på partnerskaber og det internationale aspekt. RCI skal føre kræfter sammen, der kan skabe større resultater. Vores medlemmer bliver styrket af at tage ansvar. Tag ansvar for at ændre, for at vise vejen. Vi vil verden. Vi vil gøre en forskel, og vi vil udvikle os. Så grib uretfærdigheden der, hvor den går ondt. Gør noget ved det. Og gør det sammen med dem, der gør indflydelsen større og mere effektfuld. På den led er du med til at sætte RCI på landkortet, og dermed give flere muligheden for at tage del i udviklingen af samfundet og dets aktive borgere. Som organisation har RCI meget at byde på. I 2014 vil vi tilbyde det til endnu flere. Vi har utrolig mange unikke og stærke ressourcer. Lad os samle dem for at skabe indflydelse, Unite to Impact, og lad os gøre det med kvalitet, Do It Right. God arbejdslyst og godt nytår.